Mit navn er Allan Christensen. Jeg stiller op for det konservative Folkeparti til kommunalvalget 2017 her i dejlige Ballerup. Jeg synes også, vi skal gøre noget for de gangbesværede i Ballerup. Men det, der er sket her, det er bare ikke godt nok. Det er spild af mine og dine penge. Den eneste grund til, at det her ikke var i Danmarks Radios spild af dine penge, jeg havde sendt den ind, og på redaktionen, der skreg de af grin, ringede de og fortalte mig. Fordi den er jo grotesk. At lave en rampe op til en bænk, når der 1, 2, 3 meter væk er en udmærket bænk, man kan sætte sig på og har nogenlunde den samme udsigt. Det er simpelthen ikke godt nok. Og det er et tegn på magtarrogance at lave sådan noget. At spilde mine og dine penge på den måde. Det vil jeg ikke være med til. Jeg vil hellere lave halvt så meget, men lave det ordentligt, hvis jeg bliver valgt ind til kommunalvalget 2017. Jeg håber, du vil stemme på mig. Mit navn er Allan Christensen fra De Konservative.